Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det, og det er bare så I ved det. Så nu ved I netop også det, så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til at like alle mine film ude på YouTube. Sådan der. Og det er stadigvæk mit marsvin Belladonna eller Alvin, at man kan høre i baggrunden. Nu kan man også høre fuglene. Sådan der. Sådan der.